Så får du også bare noget af min tryllecreme. Så bliver du smukkere, end du nogensinde har været i den ende. Hvad er det for en creme? Det er sådan en Pierre Watt bruger. Bare til numsehullet. Er det en blege creme til lige at lysne det mørke område med? Ja. Ja, så bliver det bare lige lidt festligt at se på. Okay, ja. Skal det være festligt nu? Også at se på dernede? Eller hvad? Det ved jeg ikke. Hvornår har du sidst kigget? Det bliver jo mørkere, jo ældre man bliver. Ligesom overringene på et træ. Det er Eva, der facetimer. Hvad vil hun? Jeg tror, der har været halv pris ved frisøren. Forstår I mig nu? Fuck.